Jeg skulle aldrig have givet Davis den body armor. Nu mangler jeg stadig en. Og Davis mestrede den ikke engang, så jeg mangler også body armor. Men vi har hinanden, og det er det vigtigste. Ja, Vi behøver den ikke mere. Nej, det kan jeg godt lide. Det synes jeg kraftigt er i orden. Og hvor fuck... Hvor er navnet? Hop ud, mand! Hop ud, hvis at I vil stå stille, altså. Jeg kører bare. Hop nu ud, dreng. Hop nu ud. Jamen, hvor fanden? Hold nu kæft, mand. Jamen drenge, skal vi ikke længere, mod den? Eller ja, den vest eller et eller andet. Nej, vi skal jo er der langt ikke mod nogen, der har vest. en military backpack? Et eller andet, så jeg kan få en body armor. Drenge, vi skal mod vest rimelig meget. Ja, okay, så lad være at køre ind i mig. Oh my god. Altså, Jeg kan helt godt se ærligt. det. Hvad laver Drenge, vi kører mod vest for helvede. Vi skal ikke køre Kom mod ind i en bil, så ikke bliver kørt ned. Ja, så kør mod vest. Der er 60 sekunder. Kør mod vest. Kærlig. Hvad er det for noget pis? Hallo, hvad fuck? I kører fra mig? Du kan ikke engang sige, hvordan kan du se dernede? Altså, jeg er fucking camo. Ikke. Prøv at se mig, man. Jeg er fucking camo. People call me black, but at the night I'm camo. Camo night. Nej, jeg fik fortsættet. Camo night. Hvorfor er det her er så sjovt? Jeg er den eneste, der ikke griner. I'm the camo night. Det er fordi, det er så fuck. I'm the night rider, man. Ja, okay. Nå, min var sjovere. Jamen altså, hvad fanden laver vi her? Det var ikke en joke, Malte. Det er ligesom dit liv. Jeg kan godt lide, at jeg Ej, dreng, vi er en tredjedel af hvad der er tilbage. Kør nordpå. Bare kør, fuck. Fuck Anton. Fuck Anton, bare kør. Au, au! Nej, hvorfor fuck stopper du så bil? Nej, Nej, han kørte. Jeg må op. Dreng, har I over, hvis der sidder med en sniper og bare kigger efter os nu. Nej, lad nu være! Jeg har ingen anelse, hvor vi skal hen, og skal vi ikke ind mig nordpå? Eller toxic gas for helvede. Jeg giver den en 10 ud af 10. Jeg giver Davis et drift skill. Kør. Fuck Anton. Yes, I'm a green. I'm bush color. Toby, familie. Tak, Davis. Love you. Oh shit, der er nogen, der skyder efter os. Altså, nej. Nå. Det prøver bare at skræmme os. Ej. What the fuck, var der nogen, der stod der? Er vi enige om Anton, han lige sagde, at nu... Og jeg hopper ud. Jeg dør ellers. Jeg magter ikke dø. Ej, nej, det er Altså, den springer. Vil du være i? Ja. Hvem er det, der sidder i bilen? Jens. Stab. Lige stab. Kør nord. Ej, der kører en grøn bil bagved, dreng. Dreng, der kører en grøn bil efter jer. Stop. Nej, det gør der. Davis, det gør der. Hvor er I henne? Fuck er det, I har gang i, dreng? Det er ikke følge efter. Nej, Davis. Hallo, hvor er det I henne? I bager. Oj. Jeg kørte bare en lille smule fremad, ikke? Det er Det er derfor, jeg ikke skal køre det her lort. Shit, der er nogen, der skyder efter os. Altså, nej. Nå. Det prøver bare at skræmme os. Ej. What the fuck, var der nogen, der stod der? Er vi enige om Anton, han lige sagde, at nu... Og jeg hopper ud. Jeg dør ellers. Hvad er hoppet på Efter ham! Fuck, vi er dårlige. Hurtigt! Lad nu være, kør! Fucking idioter, altså. Always keep driving. Jeg har søgt på nok af jer, jeg har, men jeg skal fandme ikke spille med jer igen. Ja, lad nu være! Ej, det var mig. Sorry, dreng, det var mig. Det var Jeg har altid vidst, så hoppede han bare ud. Nej, jeg gjorde det sgu ikke. Ej, du giver Nå, det mig var så det navne. Du gav bare mig skyld. Ja, jeg er Det er fordi, I lyder som hinanden, og jeg har hørt bare en eller anden grine. Vi lyder som hinanden. Toby, så gik jeg ud af bilen. Altså, det er ikke det, vist fejlet. Resten helt væk. Det så ekstremt sjovt ud, fordi det var... Ja, der tror jeg, vi fik, at det var rigtig sjovt. Træk vejret.
Nej, jeg græder bare. Jeg græder bare. Ja, lad mig lige køre. Tænk lidt dybt, jeg må køre videre. Mega ligesom det der får der. Det er, ej, jeg mangler lige. Vi mangler lige. Oh my god, jeg græder. Hvad er det, der er så sjovt, altså? Men det er bare fordi, det er ikke, hvis jeg sidder i bilen, ikke? Hvor skal I hen, fucking idiot? Og så kører det sådan... De er helt væk. Så kører det sådan 40 meter frem, ikke? Hallo, hvorfor kører I fra os? Det er rent cancer, det her. Fuck, jeg helt laver. Jeg stiller mig ind i den der smoke. Rigtig dør, ikke? Der kan I køre ind i smoken, jo, you fucking nakker. Ja, hvor er det hen? Jeg skal bare ind i den bil, så jeg ikke dør. Hvad er det for en mongol, vi spiller med? Jeg troede, vi døde til så troede jeg, der var Malte, og nu er det fandme en mongol. Hold lige til stille, dreng. Fokuser lige. Oh fuck, buddies! Kig ned til venstre, der har vi en bil. Ikke til Og venstre. til venstre har vi så En venstre serie, så en bil. Kan I se dem? Den er fuldt armet. Nej, jeg kan ikke se den. Og den kører. Der kører to. We are coming with peace. Oh. Nej, han We er are coming with peace. Debes, jeg gav dig body armor. body armor. Har vi Haha, jeg er ikke mongol, der sidder midt. Er det mig? Ja. Det er derfor, når jeg er normalt, det er derfor, Debes er så smart at sidde i bilen. Pete. Ja, der er noget i Hej, hvem er Anton Second, der vælger at puste ind i sin mikrofon? Eller stikke den op i røven eller et eller andet? Ja, se! Victor. Hallo? Hallo? Hvad laver I? Hvad laver I ellers? Det er Netflix. Hvilket her? Tobe light me up. Tobe light me up. Har den her uendelig fuel eller hvad? Spil.